Ja, nu skal du høre her. Jeg ringer, fordi vi vil lave en undersøgelse om, hvordan dit tillidsforhold er til din lokale fødevarehandler. Ja. Hvor mange butikker ligger der i nærheden af dit område? Lad os sige en kilometers omkreds fra, hvor du bor, der distribuerer fødevarer? Ikke nogen. Ikke nogen? Ja. Okay, men din nærmeste fødevaredistribuering, hvor ligger den hen? Den ligger i Kalundborg. I Kalundborg? Hvor langt væk ligger det fra der, hvor du bor? 5 kilometer. 5 kilometer? Okay. Er der en slagterafdeling der, hvor det er, du handler fødevarer? Ja. Det er der? Ja. Har du nogensinde haft mistillid til din slagterafdeling? I og med ment, at nogle gange så de der slagterafdelinger, der er i butikker, ikke? De skriver, at de har en fedtprocent i deres varer, der måske er på 10%. Ja. Hvor den måske i virkeligheden er på 20%. Det er fordi, at fedt, det giver vægt i produktet, men du betaler for at få kød, men så er der måske 6% af det, du betaler for, det får du ikke, i og med, at de har pumpet det op med fedt eller vand eller et eller andet. Har du nogensinde haft sådan en mistillidsforhold til din lokale slagterafdeling? Jamen, altså, jeg har selv arbejdet der, så Okay. det er godt, at de pumper det op med det. Det gør de? Ja, en gang imellem. Ja, men det er nemlig, altså de fleste lokale slagterafdelinger, der ligger rundt omkring, de gør nemlig spæder det op med fedt og vand, fordi det skal veje mere, ikke? Jo. Altså det er jo velkendt med for eksempel noget som medisterpølse, men der er det jo lovligt. Fordi det står på deklarationen, at den indeholder vand. Ja. Men når nu du køber for eksempel en pakke med hakket oksekød, ikke? Hvor der står fedtprocent, den er på 15%, men så den måske i virkeligheden er på 20 eller 25, så er det jo falsk varedeklarering. Og i og med, så er det jo også strafligt i henhold til den danske lovgivning, paragraf 97 stykke 2. Ja. Ja. Men jo, det forekommer det. En gang imellem er jeg da helt sikker på. Det forekommer. Er der en bagerbutik i nærheden af, hvor det er, du bor? Eller den nærmeste bagerforretning? Det er også inde i Kalundborg. Har du noget mistillidsforhold til dem? Ja, altså eftersom det forekommer både i slagtning og alt andet, så kunne jeg da også godt forestille mig, at det var det. Ja. Sælger de snegle? Ja. Det er fandme da mærkeligt. Det er med en mærkelig bagerbutik. Så er der også en dyrebutik lige pludselig.